What's up, guys? Hej YouTube. Hey. Velkommen til en video, hvor mig og Karl og Ingrid Sequel til et eller andet den hed. Hed den ikke Tower of et eller andet? tager Jeg Teamwork player Tower. 2 den her gang. Og der er ting derude, og jeg tror... Vi skal lige lade... Nej, du må ikke gå ind, Ingrid. Godt. For Piggus! Yay, Karl, vi kan ride rundt på gris. Yes! Hvordan kommer ud? Hey! Ja. Jeg skal gøre det igen. Jeg fandt forresten en gun, lol. What's up? Og ja, har det godt. Og Var der en bog i kisten? Vent lidt, jeg skal lige... Nej, i kisten. Carrot. Yes, nu sidder jeg på dig, Gris, og vi er i gang med en sequel. Til Teamwork Tower. Hey, ja, det er mig, der bestemmer. Den der vej. Du skal holde Carrot og stik i hånden. Ja, det gør jeg også. Åbnede du den her kiste, og så var der et eller andet i, Karl? Åbnede hvilken kiste? Den her kiste står her. The Mystery Box, JK Thrower. Den der vej. This map is a co-op, meaning it's two player. Det er grisen følger efter mig. Please don't mind the pigs, they are for the ADHD player. Haha. Okay, nu gider jeg ikke ride på det mere. Karl, har du set det her skilt? De der grise, de er fra ADHD-spillerne. Ja, nå. Play in adventure mode. Okay, game mode 2. Game mode 2, Kan du ikke gøre Karl. det med os alle sammen? Nej. Nå. Game, det kan jeg så godt. Dark Arco. Også mig. Sådan der. Men I har sikkert også set vores anden episode. If you played this map, do not spoil jerks. P.S. I'm not the stereotypical bad speller. Hvem er sammen med mus? Øjeblik, tutorial do first. Exam of how to play the map. Kom her, vi Jeg player 2 den her gang. okay, Hvem er jeg med? mig, kom. Og hvorfor er der ikke så meget? Kom der, så har vi noget mere derude. Yeah, Karl, du skal tage dør 1. Du skal tage dør 2. Okay. Okay, jeg skal tage dør 1. Ikke? Hallo? Jo, det skal du. Jeg kan bare ikke komme ind. Men der står, jeg skulle Nå, du skal åbne min, og jeg skal åbne din. se. Ah. Hallo, vær lige sød og åbne. Nå, nu. Kom. Hallo! Kom ud, Inger. Der er en pressure plate. Jeg skulle ind og dør 1, ikke? Jo, der stod på et skilt, at jeg skulle sige, at du skulle tage dør 1. Selvfølgelig. You get Godt. this book. Ja. Good job, bizarre. What did the baby not corn exit. say to the mama corn? Exit out of tutorial. The rest of the map will be simulated. Jo, han fyrer lige en Dealing with... Okay, jeg har taget lortet. Jeg står på en pressure plate. I skal gøre et eller andet. inde i, hvor gik du ind i partner 1 eller 2? Hvor er du henne, når du er derovre? Hej. Hey, vil du se det her? You get this book because you completed the tutorial. Good job, Bizarre. What did the baby corn say to the mama corn? Where's popcorn? Okay, han virker rimelig sød, ham der person. Ja, det er også ham, der fik os til at skyde hinanden på en stor stenblok sidste gang. Ja, Mig og en af vi partner 1. Gå ind Ja, i partner 2, Karl. Ja. Kom så. Let's get... Let's get this started. Okay. You are... Chest. Wow. Yeah. Jeg husker at smide jeres ting ud. Lad være med at starte før mig, åbenbart. Sneakers, jeg skal ikke have sneakers. Lightning. Potion of speed. Og den her... Karl. Hvordan smider jeg ned? Nå, jeg kan lige... Nej, du skulle ikke være gået væk. Du Gå skulle væk fra hvad? Gået ind i pressure platen. Nå, men det gjorde jeg. Nej, så vent der, okay? Ja, jeg venter der. Gør mig lige game mode 1. Så tryk game. Hvorfor det? Det er fordi, jeg skal smide noget ud. Nå. Men forresten, du har læst alle skiltene, ikke? Hvilke skilte? Alle dem, der var i den der store pyramide, vi startede ind i. Ikke? Hvad? Der var en masse skilte i den der pyramide, vi startede i. Nå, i den her pyramide? Ja, i den Nå, gule. ja, jeg er inde i den gule pyramide. Ja. Ja. Okay, jeg har ikke læst dem alle sammen. Så, hvor starter jeg? Okay. Okay, everything is secret. Wow. Ah. Hey, du må ikke kigge! Wow, altså. Jeg siger ikke noget. Jeg skal ikke se noget.
Okay. Så vi skal spille ærligt stadigvæk. Ikke? Vi skal gøre det, der står på skiltene. Øh, Okay, skal vi gå ind på Fresh vel Play? let. Ja, så Der står her, at... Nå nej, det må ikke sige, at... Okay, jeg siger det. At vi skal være ærlige hele vejen igennem. Okay. Hey, lad være med at gå. Jeg har ikke gået. Men er du klar til at gå ind? Det her skilt siger begynd. Ask your partner if he's ready to go. Begin. Ask your partner if you're ready to go. Vi er klar. Have fun. Yeah. Remember the secret. Ha ha ha. How about you start with your friend? Nej. Hvad er det? Jeg har ikke læst Det det. er Neverland. Det står her. Stick to the left. Står der også how about a maze? Med dig? Der står maze. Det er andet shit. Ja, vi finder igen. Oh, that was easy. I like juice. Skrid! Jo, nej! Hvad er det? Det er Ingrid, som går op på stierne. Hold op med det, Ingrid. Nu står jeg bare her og laver... Hvordan skal jeg... Fuck. Find i lag. Okay. Den vej, du er ikke... Den vej skal... Der. Jeg ved ikke, om jeg er ved at sabotere dig, eller om jeg gør noget godt mod dig. Sabotere? Skal man sabotere hinanden? Nej, man skal gøre det, skiltene siger. Nå. Her. Karl, du skal tage nummer 2. Vel. Du skal tage nummer 1. Og du skal tage nummer 2. Mm-hmm. Okay, ja, vi skal op ad ladder 1. Wow! Holy shit, der kan jeg ikke komme op. Shit, jeg faldt ned! Keep inventory shit. Nå, det er den der. Okay, så skal vi op ad ladder 2, åbenbart, Ingrid. What? Karl, du løj over for os. Hvorfor løg du over for os? Over for os? Hvad? Skråstreg spawn. Eller over for mig. Det Skråstreg help. nej. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg kommer tilbage. Hvordan skal jeg komme tilbage? Ved du hvad? Vi prøv Jeg tænker, at du løg for os. Eller for mig. Få et TP til mig, så kan du komme igennem. Men lad Skråstreg. være med at kigge på nogle skilte. TP Simon. Godt. Skal jeg kravle igennem der? Nej, du skal... Jeg går igennem. Nej, gå igennem der. Jeg gør bare lige sådan her, fordi... Okay. Game mode 0. Nej, det Wow. var 2. Okay. Okay, Inger, er du klar? Der står... Sorry, but parkour. Shit. Jeg hader dig, bizarre. Jeg hedder dig så. Har du sådan en chest puzzle? Ja. Ja, det kommer til at tage lang tid. Gæt. Jeg fik næste engang. Jeg tror, du skal lede efter et håndtag eller sådan et eller andet fis i en masse fiser. Du har bare fået den nemme. Den er bare kedelig. Jeg har fået den svære. Svære? Ja, jeg skal have parkour. Skal du parkour? Ja. Jeg skal også. God damn it! Nej, du må ikke game mode. Okay. Hvordan har du så tænkt, at jeg skal komme over i det her? Det ved jeg fandme ikke. Du må finde på noget. For fanden, mand! Nej, Simon. Nej. Karl? Ja, jeg tjekker det her ud, fordi at det der, det er snød for ham der, og det er Sara. Hvad er der nu? Vi kan ikke finde ud af det. Nej. Gå væk, Ingrid. Kan du så skyde? Ingrid, mens du hopper, så kan jeg give dig et skud, så kan det være, du flyver over. Okay, så lad jeg være. Hvad skulle du for? Okay, jeg går. Seriously. Jeg kan ikke se på dig. Vi skændes ikke, Karl. What the Skal det Nå. leder efter en fis i en hornlygte. Nej, Simon.
Nej, det er de der to, der kommer på nerverne. Og så bare sådan... What the... Hvor fuck skulle den være egentlig? Der er en smiley. Og så Øj, jeg vil gerne lide. Hvad er jump? Hvilket, Hvordan fuck skal... hvilken effekt er jump boost så? Nej! Er der ikke en nemmere måde at gøre det her på? Nej. Jeg kan ikke finde ud af at komme op. Jeg kan ikke finde... whatever. Skråstreg. Et. Kan du ikke bare gøre det over for min skærm? Simon. Nej. Ja, må jeg se til dig? Ja. Bah! Skete ikke lige? Okay, hop. Jeg kan ikke finde den så. Nå. Okay, vi klarer det. Joy. Fordi Inge, hun er god til parkour. Ja, fordi at I gik igennem noget. Nej, det gjorde vi ikke. Jo. Nej. Okay, det gjorde vi. Jeg gjorde ikke. Du gjorde sådan, så jeg gjorde. Jeg kan ikke Nej. engang... jeg kan Nå, ikke engang okay. finde ud af det. Nå, Okay. det er sådan... skip partner, which button to push? Tell your partner button 1. PS, one button will take you back to maze. Dammit. Hvad? Nå, ja. Du, ja, hvilken tager du? Du skal tage Nå, button du 1. skal tage to. Du skal tage to. Ja, du tager button 2. Okay. Jeg trykker på knappen. Ja. Ja, jeg vidste det. Jeg tager button 1. Jeg skal nu. Bare TP til mig. Ja. You can either hit the target. Okay. Tænk engang, jeg tror næsten, at jeg vil tage, det ved jeg ikke. Hvorfor trykker du bare på den knap, der er lige Sig til, når du kommer frem, okay? Kom du tilbage til labyrinten? Hvad tror du selv? Gjorde du? Hvad? Ja. Fordi at I fucking narmer. Jeg tænkte, at du nok ville have narret mig, så tror jeg det modsatte. Narder. Jeg er da ikke narder. Da Inger trykkede button 2, blev hun ført tilbage til labyrinten. Hun trykkede jeg button 1 og kom hen til det sted, hvor vi skulle hen. Ikke noget var det. Karl, Ja. jeg kan stadig ikke komme over. That guy who says you smell like Gypsy. Jeg ved ikke engang, hvem Gypsy er. Du tog button. Ja, du tog button ikke. Fuck! Nej. Jeg er sådan Du skal tage button 2. Ja, jeg kom til at trykke på den forkerte. Den vej. Fuck no. Ja, det er nummer 2. Ja, godt. For fuck's sake. Nå. Kom herover. Hey, hvornår kommer jeg ud? Tjek lige, hvor længe jeg har været den her. Karl? Hey, hvornår kommer den AFK? Hey, hvorfor? Hvad? Wow, what the? Au! Au! Hvorfor det? Fordi.
Yay! Seriøst? Ja. Sagde de skulle, du skulle dræbe mig? Okay. Vi tager den igen. Ja. Altså... Vi bliver nødt til at tage Mason igen. Yay! Hey! Hey! Ej! Tag Det den. var ikke det, man skulle. Ej, men jeg fik endelig hævn. Men det var jo ikke mig. Det var det da. Nej, det var ikke mig, og du Der, skulle ikke tage der min er vej. ikke noget i de der kister, Simon. Yay! Det var så afslut. Hey! Det er ikke smadre-time. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Hey, du må da ikke smadre det. Det er snyd. Vi er færdige. Nej, vi Jo. er ikke færdige. Det var ikke Simon, sådan, det skulle ende. Jo, det var. Nej. Var det ikke? Nej. Nå. Hey! Nå, jeg ramte den. Yes. Yes. Godt. Hey, du må ikke TP til mig. Fuck, jeg troede stadig, du var der, hvor man skulle... Lad nu være. Fuck nu af. Nej, jeg skal over til der, hvor man skulle skyde. Mhm. Ja, jeg skal over til der, hvor man skal skyde. Okay. Okay, jeg ved, så gør jeg lige game. Jeg troede, vi var færdige. Jeg gør lige Det var vi game. bare ikke. Ej! Så jeg er gået fra, at... Hvordan skød du mig egentlig? Det kan jeg ikke se. Det kan jeg heller ikke. Men det er den del, der er med facts. Så det er det craft. Jeg ved det. What the fuck laver du? Det ved jeg ikke. Det var Ingrid! Nej! Okay. Var det ikke dig, der klikkede på knappen? Nej. Have fun, remember your secret. Ja. Jeg tror allerede, jeg regner din secret ud. Ja, jeg skal... Nej, faktisk ikke. Jeg skal bare skrive... Jeg skal bare, hvad hedder det nu, sige... Ligesom gøre alt. Din fuck! Hvad? Min fuck? Hvad er min fuck? Det skal sgu da ikke være TNT. Det er da, jeg troede, vi var færdige med mappen. Ja. Jeg skød den der ting. Nu er jeg et eller andet. Hey! Fuck, get out of my fucking face. No. Kom. I can just spawn. Ja, spawn. There's a race. Oh fuck. Nej! I skal ikke være creative. Jeg er creative. Ja. Undskyld. Hvad er der? Jeg gør ikke i... Ja. Okay, pull lever. If you're first person. Ja, jeg er first person. Prize. Ikke en skid, du var. Jeg kom først. Nej, du gjorde ej. Jeg gjorde. Nej, det gjorde det ikke. Det så alle. Follow Bizarre, the Bizarre crew, og alt muligt. Congrats, you weren't the motherfucker. Wow! Maze! Nej! Nej. Der er fuld af mobs her, Simon. Nej. Det kommer det til at være. Ingen kæmpe mod Karl. Ja, okay. Det er så dumt. Jeg fik ingen skid. Jeg var ingen chance for at vinde her. Whoop. Den sagde, I'm sorry, you didn't get a prize, but you still have a chance to win. No way I have. Yeah, parkour. Man skal nemlig parkour ting. Wee, parkour. Vi skal lave parkour. Nej, du må ej. Og jeg må så. Jeg er bare udenfor. Der er ikke noget parkour her. Jo, der er, man skal nå parkour. Oh, Se, fuck. hvor close. Hey! Hey. Ja, jeg kom til at trykke på den forkerte knap, da du slog mig ihjel. Nå. Hey! Men vi ses. Farvel.